Velkommen til CSD TV, og velkommen til endnu en video. En video, hvor vi kigger nærmere på morgensdagens opgør mod Watford FC i 9. spillerunde af Premier League. Et opgør, der finder sted på Stamford Bridge igen, så vi har ikke skulle ud at rejse. Der er ikke så langt i England, men vi har ikke skulle ud og finde en modstander på udebane. Og det er et opgør, vi spiller som sagt i morgen kl. 13.30. Vi møder Watford, som pt. Ligger på 4. pladsen, en lille smule overraskende måske, med 15 point, hvor vi jo ligger på 5. pladsen, så det er jo faktisk et opgør i og omkring top 4. Vi får at se, nok ikke et hold, der ender i top 4, det vil undre mig meget. Watford kommer ind til dagens opgør med ganske fine resultater. De har jo som sagt spillet 8 kampe, 15 point. De har kun tabt én. Den kamp, de så tabte, den tabte de også kæmpestort. Den tabte de 6-0 til Manchester City, men det er jo ikke rigtig nogen skam, når man er sådan et middel til bundhold og tabe til Manchester City. 6-0 er måske lidt for stort, vil træner nok have ment, men ja, vi tager også Manchester City på hjemmebane, så er det vist ikke nogen skam. Og ellers så har de vundet, og 2 uger, 4, nu skal de regne det samme, 4 sejre, 3 uger der et nederlag, det er sådan det giver de 15. Det er et opgør, hvor at vi ikke har tabt på Stamford Bridge, altså på hjemmebane har vi ikke tabt til Watford siden 1986. Så det er efterhånden et godt stykke tid siden, og vi har i alle de kampe, vi har spillet mod dem, jeg tror det var 12, vi har mødt dem på Stamford Bridge, der har vi scoret 32 mål. Så det plejer at være et opgør, vi er ret godt fat i, og mener, at vi kun har spillet 3 uafgjort, og resten er simpelthen blevet vundet. Det er et opgør, vi plejer at have fat i, men det er også en modstander, der kommer ind med en bunke succes og en bunke selvtillid, som vi overhovedet ikke har pt. Og det er derfor, at det meget tydeligt for mig, at det er et opgør, hvor vi simpelthen bliver nødsaget til at være klar for start. Watford kommer senest ind fra sidste lørdag, hvor de vinder i absolut sidste sekund, nærmest også i overtiden, scorer Tom Cleverley til 2-1, hvor de slår Arsenal. Også et opgør, de kommer bagud 1-0, faktisk, og kommer godt tilbage. Sådan en lille smule overraskende, et tyndt straffespark, de også får scoret på af Troy Deeney. Men ja, et hold, vi bestemt ikke må tage det for let på. Det er et hold, der ved, hvad de skal gøre, når de møder de store modstandere. De er gode til at lukke spillet ned. Det er et opgør, hvor jeg er mere eller mindre sikker på, at vi skal kunne dominere, uanset hvem vi stiller med, så skal vi kunne dominere den her, for jeg er ret sikker på, at Watford kommer med en tilgang, hvor de vil gerne være afventende, og de kan sagtens bruge et point på Stamford Bridge, så de afventer og tager deres muligheder i kontraen, og det skal vi jo kunne udnytte. Hvis vi skal kigge en lille smule videre på trup-nyhederne, så er det jo langt fra de bedste. Antonio Conte har netop været på pressekonference og udtalt, at der faktisk er en sandsynlighed for, at Cesc Fabregas kan risikere at være den eneste reelle central midtbanespiller, han har til rådighed. I og med, at både David Luiz og Bakayoko er tvivlsomme med henholdsvis en lægskade og en groin, altså en lyskeskade på Bakayoko. Vi har også Kyle Scott, den meget unge. Eller Ampadu, også den meget unge, som det er muligt, at de kan bringes i spil med. Jeg er helt sikker på, at det ikke er noget, Antonio Conte han ønsker, hvis han kan være fri. Så vi må være lidt tålmodige og vente og se. Han siger, at der er 3-4 spillere, der er doubtful, og jeg tror måske, det er en overdrivelse fra ham, men det er nok mest David Luiz og Bakayoko, han tænker på i den her situation. Kante er helt sikkert ikke med, Moses er helt sikkert ikke med, og Danny Drinkwater er helt sikkert ikke med. De vil simpelthen ikke være klar endnu. Det vil undre mig meget, hvis det lige pludselig kom frem. Så. Ikke så gode nyheder, Team News, men altså, så kan vi så snakke lidt om Cesc Fabregas. Han kommer jo helt sikkert nok til at spille. Han har jo blandt andet lige været ude og udtale, han er lykkelig i Chelsea. Og link til den artikel, den er jo selvfølgelig inde på siden, og linket det er i beskrivelsen på YouTube, hvis I vil have det. Men det leder mig også lidt frem til, at jeg forventer rigtig meget af Fabregas, især til kampen i morgen. Jeg forventer, at han tager et kæmpe ansvar, og han kan bære den midtbane. Og det har han ikke kunne indtil nu. Han har været rigtig god i offensiv til at lægge de her bolde. Men lige så snart der bliver angrebet, så mangler vi et rum imellem midtbaner og forsvar, og det er jo kun karantæne, så jeg føler, der har kunne udfylde det. Bakayoko har prøvet, men
Men ja, så jeg forventer rigtig meget af Fabregas. Lad os smutte videre til opstillingen, som jeg ved ikke, om jeg tror. Jo, det er nok mest det, jeg tror slash håber på, kommer til at ske. Lad os sige det sådan. Den kommer her. Og hvis vi kigger lidt på den, så har jeg ikke valgt at ændre alt for meget. Jeg forventer ikke, at vi kommer ud og skal spille med en femmands midtbane. Slet ikke, når vi ikke har tre centrale midtbanespillere til rådighed. Det ville være noget helt andet, hvis vi havde det. Så kunne vi overveje det. Så jeg tror, vi kommer ud i en 3-4-3. Jeg tror, at uanset om Luis egentlig er klar, hvis han er klar, så tror jeg, at han kommer op på midtbanen. Og hvis ikke han er klar, som jeg måske forventer, at han ikke er, så tror jeg, at det er AC, der kommer til at spille. Jeg tror, at Azpilicueta kommer til at spille stadigvæk. Han har virkelig ikke set godt ud i de sidste 2-3 kampe, hvis du spørger mig. Og så håber jeg, det er mest, hvad jeg håber. Jeg tror egentlig, at Gary Cahill spiller, som kan ses her. Men jeg håber, at Antonio Rüdiger får chancen fra start. Og jeg ved godt, at det er et fuldstændig uvandt forsvar. Det er ikke sikkert, det er godt og skidt. Eller det er ikke sikkert, det kun er godt. Det kan sagtens være skidt. Men jeg synes, det er tid til at ryste posen lidt. Vi har haft 3 resultater i streg nu. 2 af dem er nederlag og en uafgjort. Og det er simpelthen ikke godt nok. Wingbacks, der er ikke så mange at vælge imellem, hvis du spørger mig. Marcos Alonso skal spille, og det samme skal Zappa Costa, nu når Moses ikke er tilgængelig. Fabregas, som sagt, han skal spille. Jeg krydser fingre for, at Bakayoko kunne spille hele kampen imod Roma, så må ikke, at han får en chance, eller har en chance for at blive klar. Det håber jeg i hvert fald. Jeg håber, vi starter med Pedro. Jeg håber, vi starter med Morata, for Morata var tydeligvis helt klar igen. Og så skal Hazard spille, eller ikke den, altså det lyder vanvittigt, at jeg siger, at det ikke er den bedste kamp for ham. Han scorer 2 mål mod Roma, så han gør i hvert fald, hvad han kan. Men de her lækre finurligheder, hvor han sætter en mand og sådan noget, jeg synes lige, vi mangler det sidste. Men det er også, fordi mine forventninger til Hazard, de er knaldhøje. Og han scorer 2 mål, det er ikke, fordi jeg skal sidde og kritisere ham eller noget her. Men ja, til videoens debatspørgsmål, jeg kunne faktisk godt tænke mig at høre, hvordan I mener, vi skal stille op for at forvente det her. Minikrise, lad os kalde det, som vi kan sige, vi er inde i nu. Hvad skal vi gøre her mod Watford-kampen i morgen? Hvordan forventer I, at vi skal og bør stille op? Smid jeres kommentar ned i kommentarfeltet, eventuelt med opstillingen der, det kunne være super fedt. Og rigtig gerne, hvis I ikke allerede har gjort det, så ram den der subscribe-knap inde på YouTube. Det vil hjælpe os utrolig meget, og så vil jeg blive utrolig glad. Men ellers, en kort video i dag, og så ses vi ellers bare til en kamp i morgen, og ja, en nedtak lige efter kampen. Kom så med 3 point. Up the Chelsea.